I'm just guessing on someone. Crossbar challenge. Og taberen får iskoldt vand over sig. Ja, og det vi gør, ja, lige nu er vi på værelsen, fordi vi vil have Emma med i vores liv. Og taberen skal have iskoldt vand ud over os. Og jeg tror, hvis vi alle sammen ved, hvem der taber. Ja, det er mig, jeg er dårlig til fodbold. Så vi ses derovre. Så er vi fremme ved banen, og det er der, hvor han skal skyde. Og den her skal lige op på målet. Lige på den der. Den, hvis den er for nem for dig, så tager du den øverste. Okay, er vi klar? Klokken er meget sol, mand. Ja, yes. Ved ikke. Jo. Nej! Okay. Nej, ja. Så den ramte heller ikke. Nu skal jeg lige op på deroppe, så hvis det kan man. Okay, nu er vi klar til, og nu er jeg helt heroppe. Ja, ja, jeg, Simon skal ramme den tre gange, og jeg skal ramme den to gange, fordi jeg er dårligere. Hvad? Vi går lige derovre. Ja. Nej, ja! Gjorde du det? Det snittede! Tæller det? Ja. Okay, Simon fik allerede en på det andet. Okay, nu er det Daniels anden tur. Undskyld, hvis I kan høre et eller andet i baggrunden. Tæt på! Nej, du røg den helt derovre! Vi ses lige, når jeg bliver færdig! Nu skal lige skyde. Loop. Jamen, okay. Nej, du nå! Nej! Wow, det lignede, den røg igennem! Hvad er der for en måde at skyde på? Det må prøve at skyde. Åh, sygt alligevel! Nå, men så... Ja, nu mangler der kun en. Men nu skal Daniel... Nu har vi sat den ned til at Daniel. Nu skal jeg ramme en. Mm. Så jeg kan nå at tabe endnu. Skal vi prøve om der? Jeg er rimelig langt væk nu. Okay, Daniel skal skyde nu, jeg står her. Okay, jeg er nu, regner det? Ja, nej! Ej, du er tæt på! Og jeg er i lag lige nu, fordi det regner. Ja. Okay, nu skal Daniel skyde, og det regner nu. Ej, det var fandme lort, det der. Okay, nu gør Daniel simpelthen, at han kaster den op i luften, og så skyder han. Og det må han godt. Nummer 4794 nu gang. Og nu skal Simon så ramme. Nej. Ja, nu skal jeg, vi jo hjem. Nu skal vi hjem, og den skal jeg isk. Kan han gøre det? Nu skal vi hjem, og jeg skal have koldt vand nu over mig. Så det bliver godt. Var min selvtid ikke god? Jo. Og nu, så vi ses, når vi er hjemme og med koldt vand. Nu skal Simon simpelthen tage den der kæmpe spand med vand op. Åh, det er koldt, det er virkelig koldt. Skal du have trøjen af? Det er godt, med tøjet på. Ja, jeg gør det! Er I klar? Nej. Er du klar, Dudu? 3, 2, 1! Okay, gør så, man kan se dig. Ja.
ikke også med på den her video. Så skal du like og subscribe. Og så skal du klokke til, at du kan lide det. Hvad er det musikken? Kan du høre musikken? Kan du høre musikken? Ja. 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 Ja.